fornøjelse. Ja. Okay. Ja, jeg synes også, at alle er sådan, jeg har bare sådan skålet det hele munden. Og vi prøver at tage en stor og sag i hjemme, han spiser bare alt, og så hjemme. Jeg kan ikke stå og klare det lidt. Faktisk ikke. Jeg bruger det med det. Vi spiser kun for at få mad. Hvad skal jeg lige gøre? Man kan lige få bananer i. I morges godt, altså med stænder, så skulle jeg så til toilettet og tisse bagefter. Det skal jeg til tisse, når jeg står op. Så skulle jeg så trygt åbne døren ind til båsen, ikke? Og så starter bruseren. Det har nok været nogen derude. Nej, jeg har ikke været nogen derude, der har kun været mig. Altså, jeg vil ikke kaste mig ved Så spurgte jeg sådan, ligesom vi plejer at gøre sådan, hvem er i bad? Og så var der ikke nogen, der svarede. Ej, men altså, det er jo ikke bare nogen, der har været sjov med det. Nej, jeg hørte der var ingen. Der må der være nogen, der er så vildt. Jeg hørte også lærerne snakke om, at det i dag er præcis om 10 år siden, at det var en pige, der havde gået selvmord herude. I dag? Ja. 10 år siden. Præcis. Prøv at se, hvad vi google. Ej, ja. Jeg ved det ikke. Vi googler. Der står nok ikke noget om det. Jo, der er noget her. 17-årig pige tog sit liv på sin efterskole. Den 22. januar blev skæbnedagen for den 17-årige pige, Malene Østerkær. Malene var elev på Lundskrift. Men på vores efterskole? Ja, men blev fundet død af en overdosis medicin på toilettet på elevgangen Broadway. Det var virkelig underlig gang. Det var så mærkeligt, at det skulle være sket her. Altså, Jeg forstår det ikke. jeg kan bare, det var så svært at se. Jeg tror stadigvæk ikke på det. Jeg kan ikke se, hvordan en person, eller hvordan et eller andet skal gå til en bruse af sig selv. Altså. Også noget det der med selvmord her, helt ærligt. Og så lige her på den her gang, det var... Så tænkte jeg, hvem begår selvmord med efterskole? Tager man ikke på efterskole for at få det godt, eller sådan? Meget mærkelig person i hvert fald. Det kunne virkelig godt bare være en god spøj, men altså det var... Wow. Var der levende en på toilettet? Okay, så kigger vi. Men der er jo ikke nogen. Heller ikke på toiletterne. Det er nok bare mig. Opgave 2, den havde jeg til gengæld let med. Jeg forstår ikke hvorfor. Ej, jeg forstår ikke finde ud af, at du også forstår det. Ej, jeg glemte min nøgle over fast. Så det var over hen. Nej. bare besvime, mand. Ja, det var fandme vildt. For fanden.
Aller sidste gang nu. Action! Fuck, det var sygt, hun var så svin, mand. Ja, fuck shit, man. Fuck, det var sygt, hun bare var svin, mand. Ja, fuck, man. Det var fandme sygt. Go! Man kan ikke se. Jeg er dobbelt her. Er du bange? Er du bange?